Jeg var 16, da jeg fandt ud af det. Teenageårene var en tid med virkelig store forandringer. Det er det vel for de fleste. Når jeg tænker tilbage, så var jeg nok ret usikker på mig selv. Min psoriasis gjorde, at jeg var alt for fokuseret på det ydre. Lige meget hvad du gør i livet, så har du altid din krop og din hoved med dig. Du bliver konstant konfronteret med andres reaktioner på, hvordan du ser ud. Jeg tror, min hudsygdom har lært mig, at de fleste udfordringer i livet giver dig mulighed for at vokse. Og så har det lært mig at beundre andre, der tør træde ud af deres comfort zone. Jeg ville selvfølgelig helst have været foruden psoriasis. Men i virkeligheden tror jeg, det har gjort mig til en stærkere person. Jeg stresser ikke længere over småting. Der er ret meget, der er nemmere for mig i dag. Det gælder også min behandling. Jeg er nået dertil i dag, hvor jeg kan fokusere på det, der gør mig glad, i stedet for. Livet er jo fyldt med små sejre.